Hej Jakob, og tak fordi jeg lige måtte tage 5 minutter af din træning her. I er kommet godt fra start i Tyskland, der er Mikkel. Kan du fortælle lidt om det? Jamen, vi er kommet rigtig godt fra start. Vi har begge to vundet 8 og tabt 1. Meget af det skyldes, at vi er i en god klub, hvor vi er trygge omgivelser. Vi hjælper hinanden, snakker meget om taktik og presser hinanden til at yde det optimale. Og vi har begge to haft den fornemmelse, at vores bundniveau er klart blevet hævet af den seriøsitet, vi skubber ind i hinanden. Og derfor har vi ydet godt, også på resultattavlen. Er det den samme spiller, I har tabt til? Det er det ikke, nej. Jeg har tabt til Mohamed Kushov, og Mikkel han tabte til Bjørn Helving. Så det er 2 forskellige spillere. Bjørn, er det ikke ham, der råber og skriger som fuldstændig galt? Altså nu slog jeg ham og var foran mit meste, så der havde han ikke så meget at råbe af. Men mod Mikkel, der spillede jeg ved siden af, så det er jeg faktisk ikke helt klar over. Det tror jeg ikke, det er. Men det gør de fleste tyskere. Nu her, mens der er EM, så står I selv for træning her noget af tiden. Hvordan kører det? Det kører fint. Det er sådan, at en af spillerne er udpeget til træner hver dag. Han står så for dagens program og styrer tid og oplægget. Øvelserne er så relativt frie, ikke? Men der er struktur over træning, som var det en normal træning. Og nu skal jeg ikke forstyrre dig mere tilbage til træningen. Tak fordi jeg måtte forstyrre lidt. Det var ikke noget problem.